Jeg er lige kommet op af vandet her med færgen Ågrø i baggrunden her, og øen Ågrø i Ågrøsund her. Og der bliver hurtigt og dybt, når vi dykker ud her, og rigtig flot bund herude. Vi så den der her panserulk. Det er sådan lidt en ulkeart, der lever på lidt dybt vand. Panserulken, den har sådan nogle skægtråde hernede under, ligesom den I kender fra torsken. Den har bare rigtig mange af dem, og den bruger sådan til at føle frem på bunden. Den ser lidt sjov ud. Det ligner sådan, at den trænger til at blive barberet. Så mange skægtråde har den, føletråde nedunder. Og eremitkrebs, den ser vi lige her, og vi ser almindelige krabber og søstjerner i mange forskellige farver her. Og tangnål og en masse fiskeyngel, der sådan svømmer op i vandet af kutlingarter og forskellige slags. Og så fulgte jeg en lille fladfisk på sandbunden der, og sådan med lyset lidt bagfra, rigtig flot, klart vand. Og fladfisken, den sådan sniger sig hen over bunden. Så rigtig fin snorkeldykning og dykning her i Ågrøsund.